De kan slå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De kommer på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja, tak. Ja, de klarer den. Nej. Okay, nu. I har det, drenge. I har det. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt til dig, forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Hen over forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej. Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med dem? Ja, tak. Øj. Nej. De må jeg allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned. Hurtigt over. Det kan være hurtigt tid der måske. Forbi Kolonihøjen mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de falder. Okay, jo. Ja.